politisk korrekte verden, hvor alt bliver fortalt og frygtet og krænke religiøst mindretal. For det første vil ikke andre islamglade elementer. I har svigtet jeres befolkning, men I har svigtet allermest især jeres kvinder. I har ikke gjort jeres job. Jeres job har været at beskytte jeres befolkning, og deri har I fejlet i en grotesk grad. Hvor humanistisk er det at ignorere og svigte de, I er folkevalgt til at beskytte i jeres land. De, der stolede på, vil sikre dem et godt og værdigt liv. Men til kvinderne vil jeg også gerne sige noget. I svigter jeres medsøstre, både de svenske og ikke-etniske. Jeres medsøstre, for de ved ikke at anerkende, at islam er en ekstrem kvindefjendtlig ideologi, tillader I af den at vokse og sprede dens had. I er direkte medvirkende til, at ikke-etniske kvinder ikke kan komme ud under dens åg og leve et frit og værdigt liv. I lukker øjnene for denne grusomhed og har den frækhed at kalde jer humanister. I er hyklere. I er alle jer, der står her og råber. Alle med til at undertrykke kvinder. Og kvinder råber ikke op om deres rettigheder længere. Det er ikke blot jeres kroppe, der bliver voldtaget. Det er alle jeres rettigheder. Hvor er jeres stemmer? Er I virkelig okay med, at for eksempel nogle ikke-etniske kvinder, der lever i vores samfund, bliver behandlet som slaver og ikke har samme rettigheder som etnisk skandinaviske kvinder? Nej, det er ikke okay. Og hvor I misforstået hensyntagen til islams undertrykkelse lader dem i stikken. Jeg forstår ikke, hvorfor kvinder ikke råber op om det, der sker rundt om jer. Hvor er jeres stemmer? I bliver undertrykt og mister rettigheder dagligt, og I vender det blinde øje til. Jeg overså en gang fra min altan en islamsk mand banke sin kone, og jeg råbte af ham for at få ham til at stoppe. Han råbte tilbage, fuck dig, din danske luder. Jeg skal komme efter dig. Det var det, han råbte. Er det civiliseret? Nej. Og anstændig har den uforskammethed at prædike til os, at vi skal respektere islam. Gud skal vi ej. Vi skal ikke respektere en religion, der blåstempler, at kvinder bliver banket, nedgjort og ydmyget. En kultur, hvor det er legitimt at øve vold mod andre mennesker, fortjener ingen respekt. Og dog, det er præcis, hvad der forventes, at vi gør i vores politisk korrekte, multietniske samfund. Jeg står her, fordi stærke danske kvinder har kæmpet for ligestilling i en kamp, der har stået på i næsten 150 år på alle områder af det danske samfund. Her kan jeg også frit stå i vores søsterland og sige min mening, selvom der er mange, der vil gøre mig tavs. Jeg vil ikke ties. Religiøse muslimer, venstre og medier vil have os til at tro, at vold og undertrykkelse ikke er en del af islam, og at det er en fredens religion. Det er mig måde, at der virkelig er nogen, der stadigvæk tror på det. Islam er en religion af vold og undertrykkelse. Så fat det dog. I ser nu resultaterne, og I er begyndt at se dem, og I vil se dem mere og mere af jeres regerings forrygte indvandringspolitik. Er I stolte af den Sverige, I har skabt? I er medvirkende til, at kvinder overalt behandles ikke meget anderledes end sorte slaver blev i de tidlige 1900'ere. At de er i risiko for eller i overhængende fare for at blive købt eller solgt, fysisk slået, voldtaget, æresdræbt, udsat for kønslemlæstelse, stenet, hængt, halshugget, ydmyget, brugt som sexslaver.
Det er en lang liste af grusomheder begået i islams navn. Jeres misforståede humanisme og forbandede politiske korrekthed og kulturelle hensynstagen er med til den opretholde den bølge af vold og voldtægt kvinderne i jeres land ligger under for. Vidste I, at hvis en kvinde bliver voldtaget, gælder hendes anmeldelse under sharia-lov kun, hvis hun kan fremvise 4 mandlige vidner? Helt ærligt. Vidste I, at voldtægt af en ikke-muslimsk kvinde ikke er imod islamsk lov? Det kunne forklare den epidemi af voldtægt her i Sverige i særdeleshed. I brillerer i toppen af en lang liste, når det kommer til voldtægter. En mufti sagde, at kvinder, der ikke bærer slør, beder om at blive voldtaget. Det muslimske slør, hijab eller niqab, er ikke bare et stykke stof. Den tjener som en afgrænsning mellem ordentligt underdanige muslimske kvinder og hvad de kalder ludere, det vil sige ikke islamske kvinder, der ikke fortjener respekt og som bliver tilladt at voldtage. Sløret kan derfor ses som en slags skillelinje imellem de kvinder, der fortjener en lille smule respekt, men som samtidig blåstempler voldtægt af de kvinder, der står på den anden side af den skillelinje. I sura 33-59 står der, de skal trække deres tørklæde sammen omkring sig, så de kan kendes som ærbare rene, og så de ikke forulempes. De ærbare rene skal kendes, så de ikke forulempes ligesom de urene. Vi vestlige kvinder er de urene i islam. Er det noget under, at dette sker med denne islamske syn på kvinder? Hvor kvinder blot er afstyr til brug af mænd på deres forgodtbefindende, men værdiløse i alle andre henseender. Hvilket samfund er det, vi tillader at blive skabt? Jeg opfordrer alle kvinder, muslimske og ikke-muslimske, at læse Koranen og hadith. Alle islamske skrifter. Læs og se med egne øjne sandheden om islam. Og at det ikke er en fredens religion, som de regerende partier gerne vil, at de tror. Åbn jeres øjne. Hvis vi ikke kæmper for vores rettigheder, ville det ikke bare betyde, at vi vil give op på os selv og vores arv, men det vil betyde, at vi vil være villige til at give efter for en barbarisk, totalitær livsstil og fordømme vores børn og børnebørn til en forfærdelig skæbne. Jeg skal være bedstemor i år. Det er en pige. Dermed har jeg yderligere god grund til at stå her. Hun skal ikke sløres. Hun skal ikke tildækkes i sort fra top til tå i hverken hijab eller niqab eller noget som helst. Hendes rettigheder skal ikke mindskes. Hun skal have den frihed og mulighed for et ligeværdigt liv. Det skal ikke frarøves af en forkvaklet religiøs ideologi. Hun skal have akkurat det jeg og alle jer derude har. Hun skal have friheden til at vælge. Friheden til at få en uddannelse. Friheden til at vælge sin vej og sin tro. Friheden til at råde over egen krop og seksualitet. Friheden til et liv uden vold. Frihed til at gifte sig eller ikke at gifte sig, samt kunne vælge den, hun gerne vil giftes med. Frihed til at gå iklædt, hvad hun har lyst til, uden at nogen fortæller hende, at hun er en luder, som fortjener at blive voldtaget. Frihed til at skabe en lys fremtid, uden at nogen fortæller hende, hvad hun må og ikke må gøre. Det er tid til at gøre oprør. Oprør mod den politisk korrekte elite og til at generobre jeres dejlige land, Sverige. Hvor meget grusomhed skal der til, før I skrider til handling? Det er på høje tid at vågne op, Sverige.
Det er nu, I skal handle. Nu I skal handle. Tak.